Hej, velkommen til endnu en video her på kanalen. Endnu en video, hvor vi kigger lidt på Farm Simulator 22 den her søndag her. Som sagt, så ja, nu er der faktisk, hvad er det, 7,5 timer til at spillet officielt bliver udgivet. Det kommer selvfølgelig til midnat i aften, som sagt, som jeg har sagt i de andre 1000 videoer, jeg har lavet omkring det her spil. Men i den her video, der skal vi kigge lidt på Massey Ferguson-traktorer. Hvad for nogle, altså gennemgår egentlig alle Massey Ferguson-traktorer, som kommer til spillet fra start. I den seneste video, jeg har uploadet, der har jeg gennemgik alle John Deere-traktorer. Og der var 12 i alt. Ved Massey Ferguson her, der er faktisk kun 8 i alt, så lidt mindre end, end ved John Deere. Men sådan det er jo. Lad os prøve at fyre op under det, og så lad os se, hvad for nogle traktorer, der kommer fra Massey Ferguson. Og til start med her, så har vi... Der har vi faktisk den, vi starter med de små traktorer, og så ruller vi opad til de store traktorer. Og altså i toppen til venstre, der har vi Massey Ferguson 37AL, som er den mindste traktor, som kommer fra Massey Ferguson til det her spil. Og hvis vi kigger på toppen til højre, så har vi Massey Ferguson 47M, og bunden til venstre, Massey Ferguson 5S. Jeg kender ikke så meget til de tre traktorer der. Jeg kender ikke så meget til MF 3700 eller 4700 eller 5S'eren. Dem kender jeg ikke så meget til. Men hvis vi kigger ned i bunden til højre, så begynder vi at kigge lidt på den traktor, eller nogle af de traktorer, som jeg måske har set og kender lidt til. Der har vi Massey Ferguson 6700S, som er lidt større traktor end de tre andre der. Og det er egentlig, altså, jeg ved ikke, hvor mange der bruger de mindre traktorer her i Danmark. Fra Massey Ferguson, jeg aner det ikke. Men hvis vi prøver at tage statsen på dem her, så kan vi lige se, at den lille deroppe til toppen til venstre har mellem 75 og 95 heste, og toppen til højre har fra 82 til 100 heste, bunden til venstre 105 til 145 heste, og så har vi som sagt 6700S'eren der, som er en lidt større traktor, 150 til 200 heste, som er sådan medium traktor-agtigt, kan man sige. Den kan køre 50 i timen, de tre andre kan køre 40 i timen på toppen. Hvis vi smutter over til de fire sidste her fra Massey Ferguson, som kommer i spillet, så begynder vi også at kigge på nogle af de traktorer, som måske er lidt federe, kan man sige, i hvert fald i min optik. Og der har vi en af de ældre traktorer, som er taget med i spillet, og det er Massey Ferguson 3670'eren, som er toppen til venstre der. Den har jeg set en del gange her på her i Danmark i hvert fald. Den kører lidt rundt omkring. Den kører nogle stykker af dem i hvert fald. Massey Ferguson 3670. Toppen til højre, igen en traktor, som lidt mere udbredt. 7710S. Massey Ferguson 7710S. Så har vi igen Massey Ferguson 7720S ned i bunden til venstre. Og så har vi selvfølgelig den nye Massey Ferguson 8S. Og det er egentlig de 8 traktorer, der kommer fra Massey Ferguson her til at starte ud med. Nu skal jeg lige prøve at se, prøv lige at slå op her, hvorfor der ikke kommer nogen af de, jeg ved ikke om, åh, det er sådan, 87, jeg tænker sådan 87, jeg tænker nogle af de store traktorer, hvorfor der ikke er nogen af dem, 8740 for eksempel, jeg ved, er det 8S'eren, der overtager den, jeg ved det ikke, jeg ved det faktisk ikke, jeg er ikke sikker. Der er også en Massey Ferguson 89, nu skal vi bare se. Massey Ferguson 89. Nej, det er ikke 89. Bum, bum, bum. Massey Ferguson 88. 8740S. Så lige kigger, hvorfor den ikke er med i spillet. Whatever. Jeg ved ikke, om det er 8S'eren, der overtager den, som sagt. Men det har jeg faktisk ikke fulgt op på. Men stor Massey Ferguson, der de fleste kører rundt, det er 8740. Eller i hvert fald den største. Men ja, 7720S og MF8S. Det er faktisk, ja, jeg kan også se, at de er ikke kategoriseret som store traktor. Det er kun medium tractors. Men sådan er det. Lad os prøve at tage statsen på dem. Så kan vi lige prøve at se, hvad det er, de kan, og hvad de har af kræfter her. Det kan ikke passe, at jeg ved ikke, hvorfor der ikke kommer en 20'er, whatever. Toppen til venstre, 170 heste, 40 km i timen på toppen. Toppen til højre, 175 heste til 220 heste.
og toppen til, eller bunden til venstre, det er 225 heste til 280 heste og 50 i timen. Og så har vi den nye 8S, går fra 225 heste til 325 heste. Det er det, de kører med, og 50 i timen på den også. Skal se. Se her. Undskyld lige for ventetiden. Ja, det er selvfølgelig den, jeg tænker. Men så er også 86,90. 86,90 er heller ikke i spillet. Det er den. Den kører over alt. Den kører over alt. 86,90. Så. Jeg ved ikke, hvorfor der ikke er nogen 8.000 sager med. Det er så. Jeg mener, at de er større end. De er større end 8S'eren der. Men ja, sådan er det. Det var bare lige for lige at løbe hurtigt igennem Massey Ferguson-traktoren. Og det er sket nu. Så tak fordi I så med i den her video. Prøv at komme med lidt flere videoer her i løbet af aftenen. Omkring spillet, og så igen, altså, lige så spillet udkommer i morgen eller her til midnat, så kommer der video fra det nye spil. Så er det ikke så meget af de her snakke videoer, så kommer der noget fra det virkelige spil, kan man sige. Men tak fordi I så med selvfølgelig, og have en god aften. Hej.